Hej, sagde chef. Vil du i gang med at bygge noget? Hvis du bestemmer, hvad der skal gøres, så sætter jeg i gang og begynder at bygge. Vores ubemandede forskningssonder er en god måde at lære mere om forskellige ting i vores solsystem. Hallo, vi er færdige med undersøgelserne. Ja, jeg har jo undersøgt, om man kan bruge en kæmpestor kanon til at skyde ting op i rummet med. Men det bliver nok ret svært. Jeg har tænkt og regnet på det, og jeg tror faktisk ikke, det går at bygge en superkanon. Det ville være enormt svært at skyde et fartøj afsted med tilstrækkelig kraft, uden at det går i stykker. Og når man så er kommet op i rummet, ja, hvordan skal man så styre fartøjet? Nå, det var en mægtig spændende idé. Men den fungerer simpelthen ikke i virkeligheden. Det ville være helt umuligt. Nå, det her fører desværre ingen vegne. Jeg er ked af det, men det her var altså spild af både tid og penge. Nu gør vi noget andet. Forskningen er færdig. Ja, takket være den teknologi, som vi har udviklet, så har jeg nu forsket mere i fænomener uden for vores solsystem. Her fra jorden kan man ikke på lang sigt lære alt om universet, men jeg er alligevel nået frem til en del interessante ting. Her er min rapport. Jorden og de 8 andre planeter drejer rundt om stjernen Solen i vores solsystem. Vores solsystem er på sin vis bare en lille bitte del i udkanten af vores galakse, som hedder Mælkevejen. Samlet findes der 200 milliarder stjerner i Mælkevejen, og vores sol er kun én af dem. Galaksen Mælkevejen er formet som en skive, og den er 70.000 lysår fra den ene ende til den anden, og omtrent 1.000 lysår tyk. Et lysår er den strækning, som lyset tilbagelægger på et år. Hvis man tænker på, hvor hurtigt lyset bevæger sig, så begynder man at forstå, hvor stor Mælkevejen er. Men universet slutter ikke med Mælkevejen. Mælkevejen er nemlig bare en af 21 andre galakser, som ligger i en gruppe. Denne gruppe er 3 millioner lysår i diameter. Efter denne gruppe af galakser kommer der en større gruppe af galakser, og sådan fortsætter det. Der findes altså milliarder af galakser i universet. Milliarder! Og hver eneste af disse galakser indeholder hver især milliarder af stjerner og deres forskellige solsystemer. Ja, og her står jeg på min radiocentral på jorden i vores solsystem, i vores galakse i... Nej, jeg driller bare. Men det er så vildt at tænke på, når man står en stjerneklar nat og kigger op mod stjernerne. Ja, ja, nu da vi ved lidt mere om universet, så kan vi jo spekulere lidt på, om der findes liv andre steder end på jorden. Hvad siger du til det? Vi har lavet en ny konstruktion. Er det dig? Det var længe siden. Ja, hvad skal vi egentlig sende med op? Du skal bare bestemme dig, så sørger jeg for, at det kommer med. Okay, hvor mange astronauter vil du have med? Okay, hvad vil du ellers vide? Hvor skal vi sende sonden hen? Oj, oj, oj! Sådan ja. Så har jeg bygget yderligere en forskningssonde til vores rumprojekt. Den ligger på lageret og er klar til opsendelse, så sig bare til Sten, når tiden er inde. Hvis du bestemmer, hvad der skal gøres, så vores ubemandede forskningssonder er en god måde at lære mere om forskellige ting i vores solsystem. Skal jeg ikke bygge en til? Hej, du vil gerne blive her. Yep, jeg er klar. Sådan. Vores sonde har lagt sig i omløbsbane. Jeg er parat, når du er det. Ja, rumfærgen er klar til at blive udrustet. Ja, hvilken last skal vi sende op med denne opsendelse? Vi har bygget færdig. Jamen, hej med dig. Skal der ikke snart lidt gang i den? Ja, hvad har du egentlig lyst til at sende op i rummet? Så må vi lige se. Nu må vi se. Hvor skal sonden hen? Yippie! Puh, det er svært at rive sig løs herfra, måske. Yep,
Jeg er klar til at forberede en opsendelse af rumfærgen. Gang i den. Vi går straks i gang. Sådan ja. Så har jeg bygget yderligere en forskningssonde til vores rumprojekt. Den ligger på lageret og er klar til opsendelse, så sig bare til Sten, når tiden er inde. Vi er lige gået i gang med at bygge, og man skal jo være omhyggelig. Vi venter på dig herover. Ja, rumfærgen er klar til at blive udrustet. Alt er på plads. Både hjælperaketterne og brændselstanken. Og selve rumfærgen har jeg gennemgået. Ja, hvilken last skal vi sende op ved denne opsendelse? Hejsa, det var længe siden. Ja, hvis du vælger et vores ubemandede. Fartøj færdigbygget. Jamen hej med dig. Skal der ikke snart lidt gang i den? Ja, hvad skal vi egentlig sende med op? Så må vi lige se. Okay. Yippie! Sådan ja. Så har jeg bygget yderligere en forskningssonde til vores rumprojekt. Hej hej. Var der mere, du ville? Hej med dig. Glemte du noget? Yep. Jeg er klar til at forberede en stol på mig. SOS! SOS! Rumstationen er gået i stykker. Hejsa! Rumstationen skal repareres hurtigst muligt. Vi kan ikke fortsætte forskningen, før det hele fungerer. Jeg er klar til lidt fyrværkeri. Ja, rumfærgen er klar til at blive udrustet. Ja, hvilken land? Det er måske på tide. Ja, jeg er klar. Hej, du vil gerne blive her, ikke? Jep, jeg er klar til at forberede en endelig. Jeg går hurtigt i gang. Alt er nu klar til opsendelse. Ja, rumfærgen er klar til at blive udrustet. Alt er på plads. Både hjælperaketterne og brændselstanken. Ja, hvad skal vi egentlig sende med op? Ja, så. Er det tid til at bemande den her ekspedition? Ja, jeg er klar. Hej, det er længe siden, du kiggede herop. Ja, så er det dig. Ja, jeg tager den med ro for en gang skyld. Der er jo ikke så meget andet at give sig til. Allerede her igen. Hej. Jeg har tænkt lidt over, hvad vi skal bruge for at kunne sende et bemandet fartøj til et andet solsystem. At selvom fartøjet kunne flyve utroligt hurtigt, bliver det alligevel nødvendigt at rejse flere hundrede år gennem rummet. Og så længe lever vi mennesker jo ikke. Men jeg spekulerer på, om det ikke kan lade sig gøre at nedfryse astronauter, mens de rejser, og derefter tømme op igen, når de er kommet frem. Ja, det lyder lidt underligt, men man ved jo aldrig. Godt! Hej hej, skal der ikke snart lidt gang i den? Jep, jeg er klar til at forberede en opsendelse af rumfærgen. Kalder jorden. Jeg har forsket færdig herop. Ja, og så har jeg undersøgt, om det er muligt at nedfryse astronauter under rejsen mellem forskellige solsystemer, og jeg har fundet ud af, at det måske ikke var så genial en idé. Selv de solsystemer, som ligger tættest på jorden, ligger så fantastisk langt væk, at jeg har svært ved at fatte det. Hvis vi engang ville sende et fartøj til et andet solsystem, skulle fartøjet flyve helt utroligt hurtigt, nemlig lige så hurtigt eller hurtigere end selve lyset. At bevæge sig så hurtigt forekommer helt umuligt, så derfor har jeg tænkt på det her. Vi skal bygge et fartøj, som flyver gennem rummet i flere hundrede eller tusind år. Hvis vi vil have, at der skal være mennesker ombord, må vi sørge for, at de ikke ældes, og så tænker jeg på, at man kunne fryse alle ned ombord. Under selve rejsen skulle astronauterne være nedfrosne, og når de så er kommet frem efter den lange rejse, kunne fartøjets computer sørge for, at de tøede op igen. Det er bare det, at vi ikke kan fryse mennesker ned på nogen måde. Vores krop kan ikke holde til det. Og selvom det gik, hvad betyder det så, når der måske alligevel er gået flere tusind år på jorden? Det kan jo ikke være specielt morsomt at komme tilbage til jorden så, vel? Nej, jeg tror ganske enkelt ikke, at der er nogen, der vil have lyst til at komme med på sådan en rejse, selvom det kunne lade sig gøre. Nej, det der med nedfrysning var ikke just nogen god idé. Det ville være frygteligt. Nu synes jeg, at vi skal lave noget fornuftigt i stedet. Vi
Velkommen til det fedeste sted på øen. Jep, jeg er klar til at forberede en opsendelse af rumfærgen. Nemlig, det var på tide. Altså, det var længe siden. Ja, vi arbejder jo hårdt heroppe på rumstationen. Men når man ikke arbejder, bliver her godt nok kedeligt. Der er jo ikke noget at lave. Jeg plejer at kigge på stjerner, men det bliver man også efterhånden træt af. Jeg kunne godt tænke mig at lave nogle ting, der kan få tiden til at gå lidt hurtigere. Et computerspil vil måske være en idé. Okay. Jeg er klar til lidt fyrværkeri. Hallo, Jorden. Vi er færdige her i rumlaboratoriet. Aha, så er jeg færdig med det her. Ja, nu har vi fundet på nogle ting, der vil gøre livet lidt sjovere heroppe. Det er ikke noget helt vildt dyrt. Det lover jeg. Det er bare nogle bøger og computerspil og sådan. Jeg har snakket med Sten og Mathilde, og de har lovet at sende udstyret med næste gang, de skal sende noget herop. Ja, rumfærgen er klar til at blive udrustet. Alt er på plads. Både hjælperaketterne og brændselstanken. Og selve rumfærgen har jeg gennemgået masser af gange. Når du har bestemt, hvad den skal have med, så er alt klar til opsendelse. Hvis du beslutter, hvad vi skal sende op, så skal jeg nok sørge for, at det kommer med. Hejsa. Længe siden, hva'? Hejsa, det er længe siden, du var sidst. Vores sonde har lagt sig i omløbsbane. Vi har brugt mere end halvdelen af den tid, som vi har til rådighed. Signalstyrken bliver mindre for hver dag. Nu har sonden til Uranus nået sit mål. Ved du hvad? Den har opfanget radiosignaler fra en af ringene rundt om planeten. Det er helt fantastisk. Strålende. Sonden omkring Uranus opfangede radiosignaler. Så burde der findes endnu et ikke-jordisk objekt der. Det er så spændende. Hvad skal vi gøre nu? Jeg håber meget, at vi på en eller anden måde kan hente objektet tilbage, så vi kan undersøge det nærmere. Vi fandt den! Eller, jeg mener, den sonde, vi sendte til Uranus, har fundet den mystiske radiosender. Hvad skal vi gøre nu, chef? Hvad synes du, jeg skal bygge? Jamen, hvor hyggeligt. Det var noget tid siden. Vi nærmer os løsningen, men der er stadig lang vej endnu for os. Nu tror jeg, at vi skal koncentrere os om at sende et fartøj til Uranus for at hente den tredje vragdel. Jeg ved ikke helt, hvordan vi skal bære os ad. Uranus ligger jo så utrolig langt væk. Men vi må prøve. Uranus er næste stop. Hovsa, hej med dig. Synes du ikke, at det er sjovt med det radioudstyr? Jeg mener, det er jo længe siden, at du har været. Goddag. Det var ikke i går, men du behøver ikke at bekymre dig. Der er styr på tingene. Hej med dig. Jeg har ikke så meget at bestille nu. Hejsa, hvordan står det så til i dag? Hvis du bestemmer, hvad der skal gøres, så sætter jeg i gang og begynder at bygge. Jamen, hej med dig. Skal der ikke snart lidt gang i den? Ja, hvilken last vil du have i raketten? Ser man det længe siden? Halløjsa, får man så fint besøg? Jo, jeg tænkte, at når vi nu ved, at der findes en del af en sonde ved Uranus, så kan vi vel tage dig ud og hente den. Men det bliver nok ikke så nemt, fordi vragdelen findes i en af ringene omkring Uranus, og ringene består jo af grus og store klippeblokke. Vi må nok hellere opfinde et helt nyt styresystem, som gør, at rumskibet kan undvige klippeblokkene og klare at rejse gennem ringene. En sonde er fremme. Hallo, Jorden. Det ville være godt med lidt hjælp heroppe. Der er du. Det var godt.
Jeg vil nemlig gerne have, at du afprøver det nye styresystem, som skal bruges i vores Uranus-skib. Tak skal du have. Vi har bygget en testbane, som ligner ringene omkring Uranus, og der findes en masse store sten, som rumskibet skal undvige. Det er virkelig godt, at du kommer for at afprøve styresystemet, så vi ved, om det virkelig kommer til at fungere, når det skal bruges rigtigt. Jamen, så sætter vi i gang. Først skal du undvige blokken, og derefter skal du prøve at få fat i den forliste del. Så kører vi. Sådan ja, du fik det godt nok til at se så nemt ud, og du samlede sonden op, som om du aldrig havde lavet andet. Nu bliver det en let sag for mig at foretage de sidste justeringer af styresystemet, så det kommer til at virke. Sådan, så er jeg færdig med at spekulere heroppe. Ja, så har jeg bygget et nyt styresystem til vores fartøjer. Det var ikke helt nemt, men det gik til sidst. Jeg fik jo god hjælp af dig. Jo, det er jo sådan, at den der ødelagte del, som flyver i en omløbsbane rundt om Uranus, har sin omløbsbane præcis inde i en af ringene. Hvis vi bygger et fartøj, som tager dertil, må vi være forberedte på det. Ringene består jo af en masse is, grus og klippeblokke, og det er ikke sjove sager at støde sammen med. Vores nye avancerede styresystem vil automatisk opdage forhindringer, og så styre rumskibet uden om alle forhindringer. Ja, du ved jo udmærket, hvad det handler om. Du var jo selv med til at afprøve systemet, ikke? Ja, styresystemet er blevet afprøvet og er klart, så nu er min del af forarbejdet til Uranus-rumskibet overstået. Jeg ved ikke rigtigt, om vi får brug for at lære andet, men det har du sikkert styr på. Jeg er klar heroppe i alle tilfælde, så det er bare at sige til, når jeg skal begynde at bygge rumskibet. Ja, nu er vi kommet så langt i vores forskning, at jeg tror, vi kan bygge et fartøj, som vi kan rejse helt ud til Uranus med. Det bliver et helt nyt fartøj, som vi bygger heroppe og sender afsted herfra. Den eneste måde, vi kan få fat i den der radiosender, er jo ved at rejse til Uranus og hente den, ikke? Halløjsa, det er længe siden. Ja, hvilken last skal vi sende op? Men vi kan jo ikke bemande. Goddag. Det var ikke i går. Jeg går gerne ikke. Det er i orden. Astronaut klar. Hej med dig. Er det måske på tid? Så kører vi. Ja, så er det. Ja, nu er vi kommet så langt i vores for... Ja, så er det dig. Ja, det var længe siden. Ja, nu er vi kommet så langt i vores forskning, at jeg tror, vi kan bygge et fartøj, som vi kan rejse helt ud til Uranus med. Det bliver et helt nyt fartøj, som vi bygger heroppe og sender afsted herfra. Den eneste måde, vi kan få fat i den der radiosender, er jo ved at rejse til Uranus og hente den, ikke? Det er forstået. Her skal der bygges. Jeg er lige gået i gang med byggeriet, men vi har jo aldrig bygget sådan en før, så vi må jo se, hvordan det går. Hallo, jeg har bygget skibet færdigt. Sådan, nu har jeg bygget Uranus-skibet. Det var ikke helt nemt, men nu tror jeg nok, at alt er klart. Skibet ligger her i rumværftet, og alt er klar til, at astronauterne kan gå ombord. Derefter kan de påbegynde den lange rejse til Uranus, for det bliver en ordentlig rejse, selvom skibet flyver meget hurtigere end noget andet, der er bygget af mennesker. Nu er turen kommet til astronauterne. Uden dem kan vi ikke sende rumskibet afsted.
Alt er klar til afgang. Vi må skynde os. Radiosignalerne er nu 30% af den oprindelige styrke. Goddag. Det var længe siden. Ja, det er en vild idé, som jeg fik, da jeg studerede kometerne. Tænk, hvis man kunne tage op på en komet, der suser forbi jorden på vej mod eller væk fra solen. Så kunne man jo rejse gratis gennem hele solsystemet og derefter hoppe af, når kometen kommer forbi det sted, hvor man vil hen. Ja, det er en vild idé, men hvem ved? Måske virker det. Udmærket. Hovsa, hej med dig. Synes du ikke, at det er sjovt med det radioudstyr? Maximilian har jo undersøgt de yderste planeter, og bagefter har jeg spekuleret over, om der findes liv et andet sted i vores solsystem. Desuden ville det være meget interessant at kigge lidt mere på mulighederne for, at der findes liv i nogle af de andre solsystemer i universet. Godt. Hej så, chef. Er du i gang med at bygge noget? Jeg har fået en idé. Det er jo ret svært at sende noget op i rummet. Er det ikke? Jeg har tænkt på en ting. Tænk, hvis vi byggede en stor satellit og sendte den op i kredsløb omkring jorden og derefter byggede en kæmpe stor elevator, som gik helt op til satellitten. Så ville det være enormt nemt at rejse ud i rummet. Man skulle bare tage elevatoren. Godt! Hejsa! Det er længe siden, vi har set dig. Jeg kalder jorden. Vi er nået frem til vores destination i en af ringene omkring Uranus. Vi befinder os i en af ringene omkring Uranus, og der, jeg kan se dem. Jeg har fået fat i dem. Hvor skal jeg begynde? Kære dagbog, takket være min gode ven, er vores rumprogram kommet endnu længere, end jeg nogensinde har drømt. Tidligere i dag nåede vores rumskib frem til Uranus og fandt den tredje del af den ikke-jordiske sonde. Meddelelsen ser ud til at være fuldstændig, men det er ikke lykkedes os at tyde den endnu. Lisa i radiocentralen arbejder på det lige nu, mens jeg skriver. Det ser virkelig ud til, at vi er tæt på at få svar på vores spørgsmål. Jeg krydser fingre. Det er lidt underligt, men jeg har problemer med min forskning. Kom og... Observatoriet er klar til nye opgaver. Nu har jeg undersøgt, om det kan lade sig gøre at rejse med elevator helt ud i rummet. Jeg synes, det virkede som en god idé, men nu hvor jeg har undersøgt det nærmere, er jeg kommet frem til, at det ville være helt umuligt. Vi vil blive nødt til at bygge en elevatorskakt, det vil sige en slags tårn, som elevatoren kunne køre i. Og denne skakt skulle strække sig helt ud i rummet. Jeg har regnet ud, at vi vil blive nødt til at bygge en elevatorskakt, der er mindst 300 km høj. I forhold til det er verdens højeste bygning 443 meter høj. Så vidt jeg ved, ville det være umuligt at bygge noget, som er så højt. Nå, jeg er ked af det, men det ville aldrig fungere at bygge en elevator, som strækker sig gennem atmosfæren og ud i rummet. Jeg ville i hvert fald ikke kunne gøre det. Ja, jeg håber, vi ikke spildte for mange penge på den her idé. Nu synes jeg, vi skal lave noget andet. Nu har jeg brugt tid på min idé om kometblafning. Jeg har studeret kometer og har foretaget en masse beregninger. Desværre ser det ikke ud til, at det var så god en idé alligevel. Det, som jeg lidt optimistisk kaldte kometblafning, viste sig at være svært at gennemføre i virkeligheden. For det første skulle vi jo op fra jorden og ud til kometen, og det er i sig selv en stor udfordring. Derefter skulle man lande på kometen, og overfladen på en komet virker frygtelig vemmelig. Den udspyrer en masse gasser, og det ville sikkert være helt livsfarligt at være der. Og ikke nok med det. Man skulle jo også derfra igen på et tidspunkt. Nå, kære ven,
Jeg synes først, det var en glimrende idé, jeg havde fået, men den er ganske enkelt urealistisk. Jeg er ked af det, men den her idé fører ingen vegne. Ja, det her med kometblafning var jo desværre spild af tid. Jeg synes, vi skal gå i gang med noget andet, som vi virkelig kan få nytte af. Jeg er klar. Jeg synes, at det er ganske ufatteligt, at vi kunne holde radiokontakten med Uranus-fartøjet. Og tænk, at det lykkedes at finde den sidste del af den fremmede sonde. Man bliver faktisk lidt imponeret. Det var fint. Nu må vi se, om vi kan finde ud af det her. Jeg har begyndt at sammensætte radiosignalerne fra de forskellige dele, men nu har jeg brug for hjælp til at indstille de forskellige frekvenser, så delene passer sammen. Det er virkelig snedigt. Men nu er vi jo så tæt på. Det må bare ikke mislykkes. Det var flot. Godt gået. Det ser godt nok ud til, at du har fået sat signalerne sammen til noget, der ligner en hel meddelelse. Computeren skal bare lige analysere dit resultat, så kan vi få et tydeligere billede. Det her er så spændende. Jeg siger til, når vi er færdige. Er det dig igen? Hej så. Kære ven, det er helt fantastisk. Nu har vi endelig alle tre dele af den mystiske sonde, som eksploderede for længe siden. Tænk, at vi er kommet så langt nu. Det havde jeg aldrig drømt om, da jeg så eksplosionen i mit teleskop den nat. Jeg håber virkelig, at det lykkes Lisa at tyde meddelelsen, så vi kan finde ud af, hvad den betyder. Hejsa. Lige nu er der ikke så meget at lave her. Hvem har vi her? Det er længe siden, vi har set dig. Jamen, hej med dig. Skal der ikke snart lidt gang i den? Hallo? Jeg har forsket færdigt. Hej, det er længe siden, du kiggede herop. Hallo. Der er ikke særlig meget at lave her på værftet lige nu. Det er helt utroligt. Nu er analysen af meddelelsen færdig. Ja, det var jo dig, der sagde, at vi ville klare det. Men det, jeg vil sige, er, at computerne har analyseret hele meddelelsen, og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Sådan noget havde jeg aldrig troet, at jeg skulle være med til. Det er helt utroligt. Men det, som Maximilian så i sit teleskop, var altså en sonde, ikke bare fra et andet solsystem, men også fra en anden galakse. Sonden kommer fra Andromeda-galaksen, som ligger 2 millioner lysår fra Jorden. 2 millioner lysår! Jeg må indrømme, at det er så langt væk, at jeg ikke kan fatte det. Sonden var på vej mod Jorden, men var så frygtelig uheldig, at da den næsten var fremme, så kolliderede den med noget og blev sprængt i stykker. Det var denne eksplosion, som Maximilian så. Sonden bestod af 3 forskellige radiosendere, og det er de her radiosendere, som vi nu endelig har fået fat i, så vi kan lægge de forskellige sendinger sammen og tyde meddelelsen. Det er nemlig en meddelelse, som er direkte rettet mod os på Jorden. I meddelelsen findes der en slags tegning af et mærkeligt fartøj, og der findes også instruktioner til, hvordan dette fartøj skal komme til en planet, som ligger i et solsystem, som ligger i Andromeda-galaksen. Hvis vi nu kan bygge det der fartøj og sender det afsted, så tror jeg, at det kommer til at være så længe undervejs, at der ikke er meget idé i at gå og vente på det. Men jeg synes alligevel, det her har været utrolig spændende. Jeg skal huske at takke dig for, at vi er kommet så langt. Det her må være det største øjeblik i menneskets historie. Jeg synes, at vi skal overlade denne meddelelse til Meta, så kan hun undersøge den nærmere. Vi skal sikkert lære en masse ting, inden vi kan bygge det der underlige rumskib. Det er overordentligt fortræffeligt. Nu ved vi endelig, hvad meddelelsen betyder. Jeg tror, jeg besvimer. Vi har jo faktisk fået en indbydelse til et andet solsystem. Både en slags kort og en slags tydelig skitse over et interstellart fartøj. Hejsa, det er længe siden, du var sidst. Hej. Noget nyt fra Jorden. Lisa har sendt os den der mystiske meddelelse, som hun har sat sammen. Det er jo helt fantastisk. Jeg har ikke undersøgt det så nøje nu, men det er helt klart en tegning over et slags rumskib.
Men hvis vi skal kunne bygge rumskibet, tror jeg, at vi bliver nødt til at lære nogle flere ting først. Tegningen kræver nemlig en teknik, som vi aldrig har set før. Jeg begynder nu. Ja, så er det dig. Ja, jeg tager den med ro for en gangs skyld. Der er jo ikke så meget andet at give sig til. Hej med dig. Nu sker der ikke så meget. Er det dig, der kommer der? Det var længe siden. Maximilian har jo undersøgt de yderste planeter, og bagefter har jeg spekuleret over, om der findes liv et andet sted i vores solsystem. Desuden ville det være meget interessant at kigge lidt mere på mulighederne for, at der findes liv i nogle af de andre solsystemer i universet.